I den her video skal det igen handle lidt om løsning af to ligninger med to ubekendte, men denne gang ved hjælp af en metode, som man kalder lige store koefficienters metode. Og lad os bare tage udgangspunkt i et eksempel. Så hvis vi kigger på ligningssystemet her for eksempel, 5x plus 2y lige 3 og 2x plus 3y lige 10, så er vi altså igen på jagt efter et talpar, et eller flere talpar, x, y, som opfylder både den her ligning og den her ligning på samme tid. Nu kan man jo prøve med substitutionsmetoden, og det fungerer sådan set også. Der er bare ofte, at når man i substitutionsmetoden ønsker at isolere den ene ubekendte, f.eks. x herovre fra, eller y herfra, eller tilsvarende x eller y over i den her, så giver det nogle lidt grimme tal at arbejde videre med. Eksempelvis så her, hvis man skulle isolere x, så ville man få 3 minus 2y femtedele. Og det skulle man så sætte ind på x's plads her. Og det kan jo give nogle lidt grimme tal at arbejde videre med nogle brøker. Og så ville det faktisk være, uanset hvad man valgte her, man isolerede y heroverfra, ville også give sådan lidt et grimt resultat, man skulle sætte ind på y's plads her, eller tilsvarende x eller y over i den her. Det giver ikke rigtig noget specielt kønt at arbejde videre med. Så det man kunne få lyst til, det var at man kunne komme omkring på en anden måde, men som ikke giver alt det her ofte brøkregning. Det der er ideen i lige store koefficienters metode, det er at kigge på koefficienterne til de ubekendte. Altså koefficienten til x, den er 5 her, og over i den anden er den 2. På y er den 2 her, og over i den anden ligning er den 3. Og det man ønsker, det er at man ønsker at omforme ligningerne på en sådan måde, så man får et par af lige store koefficienter, for eksempel koefficienterne på x eller koefficienterne på y. Det lyder måske lidt teknisk, men den måde, man kan gøre på, det er, at man kan huske, at man jo altid godt må omforme ligningerne ved hjælp af de forskellige omformningsregler. For eksempel må man godt gange en ligning igennem med et tal, så længe det ikke er 0. Så det kunne jeg få lyst til. Hvis jeg for eksempel ønsker at gange ligningen her igennem med 3, så må jeg gerne gøre det. Så det får jeg lyst til. Så jeg ganger ligningen igennem med 3. Husk at gøre det på begge sider, så jeg ganger venstre side med 3. Og ganger højre siden med 3. Det har jeg ikke gjort noget ved ligningen. Jeg har sådan set bare omformet den. Herover i den her ligning, der får jeg lyst til at gange igennem med 2 på begge sider. Og så jeg ganger venstre siden af ligningen med 2. Og så husker jeg selvfølgelig også at gøre det på højre siden. Det kan lyde lidt mærkeligt, men lad os prøve at gange ud og se, hvad der sker nu her. Hvis vi ganger ind i parentesen herover i den første ligning, så får vi altså 15x plus 6y lige med 9. Så jeg har bare omformet den her ligning til nu at være den her ligning. Det har jeg ikke ændret på løsningerne til den. Tilsvarende bliver den anden ligning her, den må hedde 4x plus 6y lige med 20. Og det man ser nu her, det er, at koefficienten på y i den første ligning, den er 6, og den er også 6 i den anden ligning. Som andre ord, vi har opnået, at vi har fået to lige store koefficienter i de to ligninger. Det jeg vil gøre i næste skridt her, det er, at jeg vil prøve at trække den ene ligning fra den anden. Og hvordan gør man nu det? Jo, men altså, hvis jeg for eksempel trækker den her ligning fra den her ligning, så gør man det i venstre side og højre side hver for sig. Så det er nemmest, når man bare ser det. Hvis vi tager venstre siderne, så tager vi den første ligning, 15x plus 6y. Og fra det vil jeg trække venstre siden af den anden ligning. Og da der er to led, skal vi lige huske en parentes her. 4x plus 6y. Og det samme gør jeg med højre siderne i den samme rækkefølge, så jeg tager første lignings højre side, og fra den fratrækker jeg højre siden af ligning 2 her. Og nu prøver jeg bare at reducere lidt på det og se, hvad det giver. Her får vi 15x plus 6y. Og så hæver vi minus parentesen, minus 4x og minus 6y må det blive her. Og 9 minus 20, det giver som bekendt minus 11. Så det man ser her, det er, at
ledende med y her går ud. Fordi hvis vi reducerer herover, så ser vi, at 6y går ud med minus 6y her. Og det var lige præcis det, der var fidusen i det. Det var derfor, jeg skulle skaffe lige store koefficienter til at starte med. Det var for, at ledende med y her kunne gå ud med hinanden. Så tilbage på venstre siden, der står der sådan set bare 15x minus 4x. Det giver jo 11x. Og på højre siden stod der minus 11. Så mangler vi bare lige at dividere igennem med 11 på begge sider, og så får man så at x lige med minus 1 her. Okay, så nu har vi fundet den ene ubekendte. Hvad så med den anden? Hvad så med y? Jamen der kan vi gå tilbage til en af de oprindelige ligninger. For eksempel kunne vi tage, ja, man kan sådan set tage en vilkårlig en af dem her. Men hvis jeg husker på for eksempel den her 2x plus 3y lige med 10, som jo var en af de to oprindelige. Jamen nu har jeg jo lige fundet ud af, at x skal være minus 1. Så for at finde ud af, hvad y skal være, så indsætter jeg bare det på x's plads. Så er det y i 10. Og det løser vi bare. Minus 2 plus 3y lige 10. Og vi lægger 2 til på begge sider. Får vi at 3y lige 12. Og vi dividerer igennem med 3 på begge sider, får så, at y skal være lige med 4. Så med andre ord, det vi har fundet nu her, det er, at x skal være lige med minus 1, og y skulle være 4. At det her talpar, x og y, det er løsningen til både den ene ligning og den anden ligning. Og hvis man sætter ind, så kan man heldigvis se, at pengene kommer til at passe. Så det var lidt om løsningen af to ligninger med to ubekendte ved hjælp af lige store koefficienters metode. Tak fordi I kiggede med.